Den her bil er den seneste generation af verdens mest solgte elbil. Det her, det er en Nissan Leaf, og så hedder den E+. Det der E+, betyder blandt andet, at den har fået et 62 kWh batteri, men man har taget skridtet helt ud med den her Nissan. Man har også givet den en væsentlig større motor end de andre alternativer. 214 hestekræfter har jeg til min rådighed. Jeg kan køre fra 0 til 100 km/t på under 7 sekunder. Det er lige før, det er en racerbil, men den kører altså ikke helt som en racerbil. Det er heller ikke det, den er beregnet til. Men der drøftes selvfølgelig meget omkring det her med rækkevidde. 385 km er det officielle WLTP-tal, men nu går vi jo så småt vinteren i møde, og det betyder, at så falder det tal i praksis. Og jeg har blandt andet på nuværende tidspunkt, hvor temperaturen er omkring 15 grader, der har jeg kørt 25 km på en motorvej efter at have kørt et stykke også i bykørsel. Og så falder rækkevidden ganske enkelt. Efter 25 km kørsel, så er rækkevidden faldet med 40 km. Det er fuldstændig normalt, man skal bare vide det, når man køber en elbil. For en af de ting, som virkelig retfærdigt gør i min verden, i hvert fald de store batterier, det er ikke sådan behovet for den daglige kørsel. Det er den sikkerhed, man har forbundet med at være uafhængig af, at rækkevidden rent faktisk varierer forholdsvis meget, afhængig af temperaturerne for eksempel. Og det synes jeg er vigtigt, fordi så er det selvfølgelig ikke 385 km. Det er ikke det, man kan køre, når vi når ind i januar måned, og temperaturen måske er væsentligt under 0 grader. Næh, så falder tallet måske til 250 km, men med et mindre batteri vil det jo falde væsentligt mere. Og så begynder det måske at knibe en lille smule, hvis man for eksempel hver dag skal pendle. Lad os sige 50-60 km, og så skal lade bilen op i løbet af natten. 50-60 km den ene vej, 50-60 km den anden vej. Det kan man ikke gøre alt for mange dage i træk på den måde. Og hvis man har lidt svinkeærne undervejs, så påvirker det selvfølgelig også den samlede afstand, man kører, når man nu kører som pendler. Men en elbil er altså en meget, meget behagelig ting. Det er der overhovedet ingen tvivl om, i særdeleshed i Nissan Leaf-udgaven, fordi Nissan har jo bygget Leafen som en elbil lige fra begyndelsen af. Det er også derfor, de har haft så stor en succes med den. Men man har så også tilpasset denne her. 214 hestekræfter er én ting, men en anden ting, det er, at man har så også sænket den 2 cm i forhold til den Leaf, som er lige nummeret mindre, sådan batterimæssigt i hvert fald, en 40 kWh udgave, der taler om der. Der har man altså sænket den 2 cm, og det betyder, at affjedringen selvfølgelig bliver noget mere spændstig. Det skal den også ligesom være for at passe til de mange hestekræfter, man har til sin rådighed. Men samtidig opnår man altså en bedre aerodynamik, og det betyder, at når man ser på det tal, som i virkeligheden er udtryk for, hvor effektiv, hvor energieffektiv er sådan en elbil, så er denne her bil altså mere energieffektiv end udgaven med det mindre batteri. Men vi kan jo komme i gang med at køre. Trykker på en startknap, og så starter systemet op, og så har sådan en Nissan Leaf her altså temmelig mange finesser. Den har blandt andet en E-pedal. Den er automatisk koblet på, fordi den benytter jeg mig af hele tiden. Den har også det, der hedder ProPilot, som er et system, som sørger for at holde bilen i den rigtige vognbane. Der er også en adaptiv fartpilot indbygget. Et forholdsvis avanceret system, men den der E-pedal, det er altså for mig, det er simpelthen et scoop. E-pedalen går ud på, at jeg kan styre bilen ved hjælp af højrefoden og speederen. Det vil sige, at når jeg slipper speederen, så giver den sig til at bremse. Ikke ved hjælp af bremserne, men ved hjælp af regenerering. Vi sætter i D. Sådan en elbil er jo altså født med automatgear. Og de der dyt-dyt-dyt-lyde, det er fordi, jeg holder sådan lige vejkanten. Der er lidt strå derude, der bevæger sig, og det er altså det, den registrerer. Lad os se, jeg kommer afsted. Så er vi fri af det. Men når jeg holdt lige præcis her, så er det fordi, der er nogle gode sving foran. Skal vi ikke lige tage en accelerationsprøve også? Så kan vi tage tid, men jeg må altså kun køre fra 0 til 80 km i timen. Men den er altså også hurtigt deroppe, og bilen er i harmoni med det fartpotentiale, den har fået. Som I kan måske ane, så er der lidt våde pletter derude på vejen. Det er ikke så forfærdelig lang tid siden, det har regnet. Temperaturen er altså omkring 15 grader, og det betyder, at jeg for det første har behov for at have en meget god føling med vejen, når den er tør, men jeg skal altså også have en god føling med vejen, når temperaturen den falder lidt, det vil sige, så bliver dækkene lidt hårdere, de bliver lidt mere direkte, og når man så også har sænket den, jamen, når så den går hen og bliver våd, hvor god en føling har jeg så med vejen? Fordi det er jo sådan, at når det er lidt fugtigt, når det er lidt vådt, så skal man helst have en lidt blød affjedring, og det har Leafen altså ikke. Nu kommer vi så til lige en serie af sving, og de er kendetegnet ved alle sammen, at der ligger lidt blade på vejen derinde, og de er også mere eller mindre fugtige. De er altså ikke blevet tørret fuldstændig op.
Læg mærke til, at jeg styrer altså lige øjeblikket i bilen alene ved hjælp af højrefoden. Det vil sige, at jeg bremser ned og ind i kurven her. Det går jo glimrende. Der er ingen som helst problemer med den lidt strammere affjedring og de der lavprofildæk på 17 tommer alufælge, som bilen også er udstyret med. Den ligger glimrende i svinget, den giver en meget god føling med underlaget, og den er ikke ukomfortabel. Og det er også nok så vigtigt at gøre opmærksom på, fordi visse af Nissans konkurrenter med mange flere hestekræfter, de er altså gået over og blevet ukomfortable, og det er selvfølgelig ikke det aller fedeste at køre i, efter min mening i hvert fald. Så altså her en illustration af, at den nye Nissan Leaf er meget forskellig i forhold til den udgave, som kun har 40 kWh batteri. Den her, den er altså også lige 145 kilo tungere af den, men den er ikke desto mindre stadigvæk komfortabel, og så er den altså også meget hurtig. Vi kan jo lige komme til at prøve det igen, når vi lige kører ud af den her lille by om et lille øjeblik. Der er byskiltet, og så træder jeg der bare speederen ned. Den er altså hurtig, sådan en elbil. Det er den. Det er en fantastisk følelse, og man slipper jo fuldstændig for støjen. Det er jo den anden ting. Den her Leaf er meget, meget støjsvag.